Ja, goddag til TV Sorry. Vi står nu foran Nationalbanken, og TV Sorry har tænkt sig at undersøge nu, hvor er nationens guld? TV Sorry har opsnappet et rygte, som går på, at vores guld ikke er i vores land. Kan det virkelig passe? Vi vil nu med raske skridt søge at komme ind i Nationalbanken. Det er det firkantede monster af en bygning. Ganske nydeligt er det selvfølgelig. Og rygtet går på faktisk, at vores guld ligger i Fort Knox i USA. Men lad os prøve at se, hvad Danmarks Nationalbank siger til det. Ind kommer vi. Og der er ganske nydeligt her. Det er lidt af en reception. Og vi nærmer os måske noget nu, der kan være vores guld. Det er i hvert fald pengesedler hænger der her i stor stil. Men det er jo ikke pengesedler, vi er ude efter. Vi er ude efter guld. Og vi kommer videre ind i noget her, der hedder banksalen. Så er der jo spørgsmålet, om jeg kan finde en, der kan svare på spørgsmålet. Det er lidt svært at finde nogle mennesker her, men vi kan da prøve at gå videre ned i afdelingen her. Hallo? Hallo? Ja, hvad sker der? Vi må ikke filme herinde. Vi må ikke filme herinde. Jamen, vi leder efter vores guld. Nationens guld. Er der en, der kan svare på det? Ja, men vi skal... Undskyld, må jeg stille et spørgsmål? Vi må ikke filme herinde. Vi kommer fra TV Sorry. Ja, men vi må ikke til at filme herinde. Er der ikke en, der bare kan svare på spørgsmålet? Nej, vi må gå ud i forretten derude. Vi må ikke. Jamen, er der ikke en, der kan komme her og svare på, hvor nationens guld er? Vær venlig at gå derinde ud i forhallen. Der står der en betjent. Vi må ikke. Jamen, der må der være nogen, der kan svare på, hvor nationens guld er. Jeg har et spørgsmål fra TV Sorry. Vi skal nok gå ud, men kan du så ikke skaffe en, der kan... Ja, lige ude i forhallen, der står der en betjent, som er meget gerne. Han ser ud til at vide noget. Nej, vi må gå ud i forhallen. Vi må gå ud i forhallen. Det kan ikke være rigtigt, vi er midt i Nationalbanken. Ja, men altså, hvor er guld? Kan du lukke mig, der er en, der kan svare på det spørgsmål? Lige derude i forhallen, der er der en betjent, og der er nogen betjent, der falder den derud. Jamen, vi skal ikke filme her. Jamen, vi skal nok gå ud, men vi skal bare have svar på det her spørgsmål. Der står også nogen der, jeg ved ikke, om de kan svare på det. Kan du se på det? Kom nu, vi har lidt tempo på. Vi er ikke i tvivl til det her. Vi har et spørgsmål, vi kan godt være svaret på. Jeg ser ikke nogen her, der kan svare på noget som helst. Nej, vi har en telefon. I har en telefon? Ja. Kan jeg få lov at snakke med Nationalbankdirektøren? Nej. Det kan jeg ikke. Det er jo ikke til at vide, hvad der sker her, altså. Vi kommer ind i banksalen og kan ikke få svar på vores spørgsmål. Ja, men jeg har nogen hernede, der står og filmer, selvom jeg har sagt, at de ikke skal gøre det. Det gør han. Hvem var det, du snakkede om? Det var vagtmester. Jamen, jeg skal jo have svar på et spørgsmål. Hvad siger du? Ja, jeg har gammel lærerbæk. Hvad drejer det sig om, det der sker nu? At der ikke må filmes herinde. Og at så kommer han og finder ud af, hvor langt du må komme og hvordan det er. Jamen det har vi ikke tid til at vente på. Så må vi spørge ham, der sidder derovre. Hvem har givet jer lov til? Vi kommer fra TV Sorry. Og vi, kan du ikke noget til? Vi skal have svar på et spørgsmål. Det får du ikke. Du må låse dig. Så lad os da gå ud, altså, hvis det er det. Jeg skal bare have svar på et spørgsmål, der går på, hvor er nationens guld? De må ikke slippe ud. Okay. Vi må ikke slippe ud. Nå, det er. Der kommer en, der måske ved noget der. Kan du fortælle os, hvor nationens guld er? Vi skal nok være med at filme med.
Kan du overhovedet fortælle os, hvor national guldlød ligger? Er det i Fort Knox, eller er det ikke i Fort Knox? TV Sorry med uforrettet sag erkende. Vi har ikke fået svar på vores spørgsmål. Jeg er meget ked af det fra TV Sorrys side. Ligger vores guld i vores land, eller ligger det i Fort Knox? Prøv selv at gå ind og spørge. TV Sorry siger tak.